Det er ikke altid let at være teenager. Hvor er det lige, man passer ind? Hvem er cool, og hvem er ikke? Og hvis man ikke passer ind, er det total nedtur. Du skulle lige prøve at være en 100 kilos teenagehund. Se dig lige, formand! Slap af! Vejrudsigten. Solskin med mulighed for lidt savl. Jeg sagde, flyt dig ud! Yeah!